Og det er jo i virkeligheden spørgsmålet om det, som der er blevet nævnt nogle gange, det her med den subjektive faktor. Jamen, hvordan ændrer vi så faktisk verden? Hvad kan vi gøre for at ændre verden? Hvis man forstår verden, så vil man ligesom også godt handle for at ændre den. Og der er det jo fuldstændig afgørende at lære af historien, sådan så man ikke skal gøre alting forfra og alle fejlene igen, men at man ligesom kan lære af dem, der kom før en, sådan så de nederlag, der har været, ikke har været spildt. Og der er tredje internationale historie, det vil altså sige kommunistisk internationale historie, fuldstændig afgørende at forstå, både hvordan opstod den, og hvordan blev den så stor, som den blev, men også hvorfor forsvandt den igen fra jordens overflade, fordi det gjorde den jo sådan set. Nu sagde Rasmus, at der var ikke nogen, hvor skulle han starte, og hvor skulle han slutte i sit oplæg, der er ligesom ikke nogen ende og slutning på bevidsthed. Det er der på 3. internationale. Det startede i 1919, og den blev nedlagt i 1943, så det er lidt nemmere. Til gengæld så er det så et rimeligt, skete der rimelig meget imellem, så det er så måske udfordringen at få det ned på den tid, det nu må tage. Giver du mig i tider? Mm-hmm. Godt. 3. internationale bliver også kendt under navnet Komintern, og det tog mig lang tid at forstå, hvad var det egentlig. Det er jo bare en forkortelse, som russerne var rigtig glade for kommunistisk internationale. Så det skal man ikke lade sig forvirre i. 3. internationale blev dannet i 1919, og det var jo i virkeligheden blev dannet på baggrund af, som en direkte konsekvens af degenerering af 2. internationale. Vi har haft nogle artikler om internationalernes historie på hjemmesiden på det sidste, fordi det er 150 året for 1. internationale nu. Sådan kan man gå ind og læse, det vil jeg ikke gå ind i. Men man kan sige, at 2. internationale var jo sådan set kæmpe store partier. Det er socialdemokratierne. Det var de eneste arbejderpartier, der eksisterede. Og de havde besluttet at gå imod krig. Det var tydeligt, at 1. verdenskrig var på vej. Det havde man besluttet at gå imod. Arbejdere skulle ikke ud og slå arbejdere ihjel. Så sent som 1912 på Rosa Luxemburg og Lenins opfordring havde man vedtaget resolutioner imod krigen. Og alligevel, da krigen så kom, jamen, så stemte alle partier, undtagen det russiske, og det serbiske, tror jeg det var, stemte for krigsbevillinger. Altså i virkeligheden penge til, at deres eget nationale borgerskab kunne føre krig. Og det var jo fuldstændig kollaps af 2. internationale. Det var en konsekvens af, at internationalt var opstået i en periode med langt økonomisk opsving, og hele de her reformistiske idéer ligesom kunne få et hold i toppen af 2. internationale. Men det er jo også et andet emne, kan man sige. Men fra den ene dag, så eksisterede de her stærke, stærke arbejderorganisationer, som de revolutionære var en del af. Altså Lenin var jo medlem af 2. internationale, Rosa Luxemburg, Trotsky, de var alle sammen en del af den samme internationale. Og lige pludselig, da 1. verdenskrig brød ud i august 1914, så dem, der faktisk forsvarede de revolutionære idéer og internationalisme, jamen de var reduceret til ingenting. De var virkelig reduceret til et lille bitte mindretal på verdensplan. Og det er jo virkelig et skarpt skift i situationen. De mødtes i en schweizisk by, der hedder Zimmerwald, i 1915. Dem, der var imod krigen. Og Lenin, han lavede sådan en joke, som altid bliver nævnt, men som jeg synes er meget sigende i virkeligheden. Han sagde, jamen hele verdens internationalister kan samles i et par togvogn. Og det synes jeg også er meget godt at huske nogle gange, når man kigger rundt og tænker, så er vi så heller ikke så mange. Men hvis man ser på, hvor mange revolutionære internationalister der er i dag, så var vi langt flere, end de var i 1915. Og det var jo under virkelig vanskelige forhold. Når en krig bryder ud, så kommer der jo sådan en stemning af patriotisme og hysteri. Og alle, der ligesom gik imod, hvad skal man sige, gik imod krigen, jamen de var landsforrædere og alt muligt andet. Ikke? Det var jo ikke en nem periode lige pludselig at stå og være helt isoleret. Inden for Zimmerwald, venstrefløjen, det var alle dem, der var imod krigen. Der var der en radikal fløj, som var jo endnu mindre, kan man sige, som bestod af blandt andet Lenin, Trotsky, Rosa Luxemburg. Jeg tror også Marie Nielsen herhjemme var med. Som mente, at det var nødvendigt for at gå imod krigen, så måtte man ligesom også kæmpe for en socialistisk revolution. Og de begyndte, og især Lenin begyndte ligesom at sige, at det var nødvendigt at danne en ny international. Man kunne ikke bruge 2. international til noget, man blev nødt til at danne en tredje. Og det var jo ligesom det, at der var den her lille bitte gruppe, som på baggrund af korrekte idéer og korrekte metoder, og ligesom holde fast, jo faktisk fra 1900,
15 til at være ingenting, til 1917 at stå i spidsen for den russiske revolution, og så danne en masse kommunistpartier. I virkeligheden på meget, meget kort tid. Og det er jo også en vigtig lektie, at ting kan udvikle sig og skifte meget, meget hurtigt. Så ligesom forstå hvorfor, og også forstå, hvad kan man så lære det. Og det som det var på baggrund af, var jo i virkeligheden på baggrund af kæmpe store begivenheder. Nu diskuterede vi det her med bevidsthed tidligere. Hvad skifter bevidsthed? Men det gør store begivenheder som krige og som revolutioner. Og i kølvandet på 1. verdenskrig, jamen så kom der jo den russiske revolution, som Lenin han forklarede, jamen den russiske revolution, det var ligesom kapitalismen brød sammen i sit svageste led. Det var ikke det mest udviklede land, tværtimod. Og at det, som de også sagde, både Lenin og Trotsky, det var, at den russiske revolution, den kan kun sejre, hvis den bliver gnisten til en verdensrevolution, til en revolutionær bølge. Fordi alene kan vi ikke bygge socialisme i Rusland. Men det er også klart, at hvis ikke de havde gjort forsøget, jamen så havde det jo været et nederlag, og så havde det virket demoraliserende på hele resten af verdens arbejderklasse. Så når der er en revolutionær situation, så bliver man jo nødt til at prøve, og så ligesom blive den gnist, der ligesom giver entusiasme og mod til hele resten af verdens arbejderklasse om, at det kan lade sig gøre. Og det var jo sådan set det, der skete. Den russiske revolution blev fuld af en bølge af revolutioner, ikke mindst i Tyskland i 1918-1919, som jo var fuldstændig afgørende, for at forstå i virkeligheden. I virkeligheden verdenshistorien efterfølgende, og hvorfor er det, vi lever og bliver nødt til at mødes her og være marxister og kæmpe for et socialistisk samfund, og ikke allerede nu lever i socialisme, er sådan set, vil jeg sige, den tyske revolution er virkelig et nøglepunkt i det. Det som var problemet i Rusland, det var, at man havde ikke et... Og det er jo også det, vi diskuterede, det her med den subjektive faktor. Hvorfor kunne den russiske revolution lykkes, og den tyske revolution ikke lykkes? I Rusland, der var bygget over årtier et bolsjevikparti, som var bygget af en kerne af folk, som var uddannet. Det, som man i sådan marxistiske termer kalder kader. Altså skolet i marxistisk teori, og også med en masse erfaring i at deltage i alle mulige former for kampe og parlamentarisk arbejde, udenom parlamentarisk arbejde, faglig arbejde, lovlig arbejde, at gå under jorden, lave avis, alle mulige ting, hvad de ligesom uddannet i. Og der var en organisation, som ligesom havde det her mål om en socialistisk revolution. Hvor i Tyskland, der havde der ikke været dannet det her. Der havde været et løst netværk af folk omkring Rosa Luxemburg, men Kommunistpartiet, det revolutionære parti, blev faktisk først dannet lige omkring nytår. Jeg tror faktisk, det mødtes 1. januar. Det er meget ambitiøst. Men 1. januar 1918-1919. Det er altså midt i revolutionen. Revolutionen startede i november 1918. Så midt i revolutionen blev det tyske kommunistparti dannet. Og de havde jo ingen... Altså, det var ikke nogen organiseret kraft. Og det endte i virkeligheden med, at den tyske revolution der i 1918-1919 blev nederlag. Rosa Luxemburg og Karl Liebknecht blev slået ihjel. Det er omkring en måneds tid siden nu. 9. januar, tror jeg det var. Og revolutionen, jeg led nederlag. Kun midlertidigt, den blusser op igen senere, det kommer jeg tilbage til. Men det var fuldstændig afgørende for at forstå, hvordan 3. international udviklede sig, og hvordan at den russiske revolution udviklede sig. Man kan sige, at det var i denne her bølge, for det var ikke kun Tyskland, der var revolutionær bølge sådan de år omkring, at 3. international blev dannet. Det blev dannet i... Nu skal jeg lige se. I marts 1919. Som et redskab for verdensrevolutionen. At det var tydeligt, at hvis revolutioner skulle lykkes, så havde man brug for et redskab, altså en organisation. Og det var derfor, man havde brug for en 3. international. De mødtes 51 delegerede fra 29 lande, som hovedsageligt repræsenterede små grupper. Grupper på vores størrelse, måske lidt større, men fra de fleste lande i virkeligheden her i marts 1919. Der var nogle partier, der ligesom var gået med. Der var selvfølgelig Bolsjevikpartiet, som stod med magten i Rusland, så de var jo selvfølgelig store. Så var der det norske Arbejderparti, som var gået med og havde besluttet sig for at gå, altså det traditionelle socialdemokrati, at gå med i 3. international. Og så var der det finske og det bulgarske, som ligesom var masse partier. Resten det var grupper, eller vores internationale, kan man sige. Men det, som der jo også var, det var, at den første verdenskrig og den russiske revolution havde kæmpe effekt inden i de eksisterende organisationer. Altså socialdemokratierne var der jo kæmpe diskussioner af, skulle man støtte den russiske revolution, skulle man ikke, skulle man kæmpe for, skulle man
bevare det kapitalismen, eller skulle man kæmpe for socialistisk revolution? Og mange af dem splittede og gik sådan set sammen med, på alle mulige forskellige måder, men sammen med de her små grupper, der eksisterede, og dannede så masse kommunistpartier. Og i nogle lande vandt de så flertal også for at gå med i 3. internationale. Som det franske socialistparti for eksempel, der vandt de flertal for at gå med. Så man kan sige, at ud af det her splittelser og små grupper osv., jamen så blev der skabt på meget få år en 3. international bestående af massepartier, som var kommunistpartier i mange af de udviklede, kapitalistiske lande. Det var ligesom baggrunden for, at man i sommeren 1920 holdt 2. verdenskongres. Og det er også vigtigt at huske, når man snakker om demokrati i organisationer, Bolshevikpartiet og kommunistpartierne bliver tit fremstillet som udemokratiske. Altså internationalen holdt under Lenin og Trotskijs ledelse, under en situation med krig, verdenskongres hvert år, hvor de mødtes med delegerede fra de forskellige sektioner, diskuterede og nogle gange heftige diskussioner og uenigheder og hvad skulle man nu og sådan noget. Ikke? Men det er den tradition, som 3. international kommer fra. Men det, som de diskuterede på denne her 2. verdenskongres, det var perspektiver for verdensrevolution. Der blev vedtaget et program om at støtte Sovjetunionen, støtte den russiske revolution, og at man skulle kæmpe for en proletarisk verdensrevolution. Det var ligesom det, der var det politiske grundlag for 3. international. Og derudover så blev der vedtaget det, som bliver kaldt de 21 betingelser. Der blev vedtaget et program, conditions, ja. Der er lige en dog kaffe. 21 betingelser for medlemskab i internationalen. Og det var betingelser, som galt både for organisationer, men også for enkelte personer. Fordi det var klart, når hele det franske socialistparti for eksempel, er et flertal der beslutter at gå med i 3. international, så er der jo stadig en masse folk, som ikke er bevidste kommunister, men som sådan set stadig er reformister. Og der var sådan en generel ledelsen i de gamle socialistiske partier. Der var en fløj af dem, der godt kunne se en fordel i at være tilknyttet 3. international, fordi at mange så til den russiske revolution, og der var en radikalisering, så gav det jo sådan et godt venstredække. Nå, men jeg støtter også den russiske revolution. Men i praksis så kæmpede de ikke for en socialistisk revolution. Så fastholdt de ligesom deres pladser i parlamentet og gjorde, som de altid havde gjort. Så det var fuldstændig afgørende, at hvis de her organisationer og hvis 3. international faktisk skulle blive et redskab for revolution, så skulle det jo være noget andet end de gamle reformistiske partier, hvor man sagde en ting i talerne, og så gjorde man noget helt andet, når det så kom til praksis. Så skulle det være en organisation, hvor dem, der var med, de faktisk kæmpede for en socialistisk verdensrevolution. Og derfor var de her betingelser fuldstændig afgørende for at lave en klar linje. Hvad er det, det kræver at være med hos os for organisationer og for enkelte personer? Ja, noget af det, som de sagde, blandt andet, det var, at man skulle kæmpe for proletariatets diktatur. Og ikke mindst også, og det var også en virkelig vigtig ting, også apropos den diskussion, vi havde før, at man skulle støtte befrielseskampe i kolonier og undertrykte nationer. Ikke mindst i de lande, hvor at man var en del af kolonimagten eller undertrykkende nationer. Det vil sige, man kunne altså ikke være med i det britiske kommunistparti, hvis ikke man fuldstændig klart kæmpede for Indiens, og det var så bare Indien, befrielseskamp mod det britiske imperium. Man måtte ikke have et gram af støtte til ens eget, borgerskab og ens egen imperialistiske, magt. At det måtte man ligesom bekæmpe som en del af det at være med i internationalen. Og det førte selvfølgelig til store diskussioner og splittelser. Og det er jo også en vigtig lektion, synes jeg, at nogle gange så betyder teoretisk afklaring, at man bliver færre. Men den teoretiske afklaring er fuldstændig afgørende for at kunne tage et skridt fremad. Så splittelser har altid været en del af historien af revolutionære organisationers historie. Fordi at hver gang der kommer et nyt stadie, så er der nye diskussioner og nye ting, der skal afklares. Og så er det vigtigt, at man har et klart ligesom udgangspunkt ligesom at gå videre på. Og det skete også i 3. international. Man kan sige, at efter det, omkring 1920, jamen så begyndte den revolutionære bølge at dø ned på verdensplan. Og det var ligesom optakten til verdenskongressen i 1921. Og i Rusland
Og det er også fuldstændig afgørende. Hvis man vil forstå 3. internationale udvikling, bliver man nødt til også at forstå, hvad der skete i Rusland efter revolutionen, fordi det hænger fuldstændig sammen. I Rusland, jamen der havde der været 1. verdenskrig, som havde smadret produktionsmidlerne. Der var borgerkrigen efterfølgende, hvor 21 lande invaderede Rusland. Og man blev nødt til at tage nogle tiltag for ligesom at få gang i produktionen, og man indførte noget, der hed NEP, nye økonomiske politik, som i virkeligheden var en form for markedsøkonomi i landbruget. Fordi man havde ikke en industri, der gjorde, at man kunne lave industrielt landbrug, så man blev nødt til at få et incitament til bønderne om at producere for penge i virkeligheden. Ikke? Og det var i virkeligheden et skridt tilbage, og gjorde også, at nogle af bønderne blev rigere end de andre, det som man kaldte kulakker. Og nogen blev rige på at spekulere i, hvad hedder det, i at købe bøndernes produkter og sælge dem videre ind i byerne. Fordi der var jo ikke nok til, at alle kunne få, hvad de havde brug for. Ja. Og det var virkelig tydeligt også, at der var brug for at bryde isolationen i Sovjetunionen af revolutionen spredt sig. Men det er jo ikke noget, man bare kan sige, skal ske. Det er ligesom noget, som, hvad hedder det, som kun kan ske, hvis der er en revolutionær situation. Og det førte til, at i internationalen, og også i dele af det russiske bolsjevikparti, jamen alle de her nye partier var opstået, kommunistpartier, de var massepartier, det var dem, som var de allermest revolutionære, dem, som virkelig var trætte af det gamle socialdemokrati, var gået med. Men revolutionen var lidt i ebbe, det var ligesom ingen revolutionær bølge mere, og så kom der en utålmodighed, som er virkelig naturlig, som man også møder på venstrefløjen i dag, men der skal ske noget. Altså det er jo nu, vi bliver nødt til at ændre samfundet. Den ultravenstre tendenser, så må vi. Og det førte til, at i Tyskland, der kom det, som var teorien om offensiven. Som var, og de gjorde det så i praksis, det er der så mange, der ikke gør i dag, men de har lidt den samme idé, ikke? Vi skal være dem, der går for os. Med væbnet kamp, så elektrificerer vi masserne til at gå i kamp, til at lave revolution. Og det førte til, at de kastede, de tyske kommunister, det var et kæmpe parti, kastede sig ud i, militær opstand. Og blev besejret, fordi man kan ikke elektrificere masserne ved at kaste sig ud i en eller anden eventyr med våben, når ikke der er en stemning for det. Der var flere, der døde. Folk blev fyret for deres arbejde, og kommunistpartiet blev totalt miskrediteret, fordi at det jo ikke førte nogen vegne, men bare førte til nederlag. De havde fået råd fra flere internationalens rådgivere, blandt andet en, der hed Bela Kun, og skal lige se, om det er op Bukai, at de som ligesom teoretiserede den her utålmodighed, var det jo i virkeligheden. Og det, som var problemet, det var, en ting er, at man begår fejl. Det kommer alle til, ellers så laver man ikke noget. Men noget andet er, hvis man så gør dem til en teori, i stedet for så at lære af dem, så gjorde de det til en teori. Nå, men det er vi parat til at gøre det altid. Den revolutionære pligt er at gå forrest i kampen, så det er ligesom, og så gjorde de det i stedet for at gøre det til en lektie, så gør vi ikke sådan næste gang, så gjorde de det til en teori om, at det skulle man bare gøre til alle tider, når man ligesom tænkte, det var muligt. Og det blev en kæmpe diskussion på verdenskongressen i 1922. Og det var i den forbindelse, at Lenin han skrev venstrekommunisme en børnesygdom. Og hvor han siger, det synes jeg også er vigtigt at huske. På den ene side, at den handler jo mest af alt et argument imod de her idéer, de her utålmodige ultravenstre idéer. Men det som han siger, det er, at de her folk, mange af dem er jo sådan over i anarkistisk retning, de er det jo af de rigtige årsager. De er det, fordi at de er røvtrætte af parlamentarismen og de gamle organisationer. Men det bliver ligesom den anden side af det. Hvis ikke man forstår processerne og udviklingen, og bare bliver sådan utålmodig, jamen så begår man lige så store problemer. Og han sagde faktisk, at hvis det får flertallet internationalt, så splitter jeg ud. Fordi det vil ødelægge internationalt, hvis vi bare har grupper, der render rundt, og bare fuldstændig, ude af kontakt med massebevægelsen. Og også han sagde, og det synes jeg også er en vigtig lektion, jeg stiller mig på kongressens højre fløj. Forstået som, jeg står til højre for de her ultravenstre. Og at være revolutionær marxist er ikke altid at sige det, der er mest venstreorienteret. Det er at sige det, som passer bedst med virkeligheden, som ligesom er bedst baseret på erfaringer. Så kongressen var på randen af split. Men Lenin og Trotsky, de formåede at overbevise et flertal i bolsjevikernes delegation om at stemme imod denne her teori. Og det gjorde så, at der blev flertal på kongressen for ikke at gå ind for den her teori om offensiven.
og internationale ligesom kunne fortsætte som et samlet hele. Og det, som man i stedet for vedtog, det var, jamen i en periode med revolutionær ebbe, hvis man kan sige det sådan, så er det fuldstændig afgørende at have en taktik om enhedsfront. Og enhedsfront, det er i virkeligheden enhed i arbejderbevægelsen. Ikke sådan, at man laver en aftale ledelse af ledelse, men sådan, at man rejser kamp om fælles krav, stiller de krav til lederne af, nu var det kommunistpartiet, til lederne af Socialdemokratiet om at kæmpe for bedre løn og alle mulige ting. Og hvis de går med, så er det jo fint, så kan man vise i praksis, at vi er dem, der kan vise den bedste vej frem. Og hvis de ikke går med, så har man jo udstillet over for deres medlemmer, at de her ledere ikke er parat til at gå for os. Men så hele tiden forsøge at få enhed mellem arbejderklassen, uanset om de så stadig støtter Socialdemokraterne eller kommunister eller hvad de er. Ja, så det var ligesom det, som blev konklusionen på verdenskongressen her i 1922. I stedet for den her teori om offensiven, så blev det den her taktik om enhedsfront i arbejderklassen. Man kan sige, at den her stillstand i den revolutionære bevægelse varede ikke ved særlig længe. Igen i 1923 var der en revolutionær situation i Tyskland. Og lederen af det tyske kommunistparti, Brandtler, han sagde faktisk, jamen, vi kunne faktisk tage magten. Arbejderklassen var parat til, at vi tog magten. Problemet var, at fordi de ikke havde evalueret på erfaringerne fra 1921 og teorien om offensiven, så gjorde de det stik modsatte. Så tror de ikke. De snakkede en masse om væbnet opstand. Men en væbnet opstand sker jo ikke, fordi man snakker om det. Det sker, fordi man organiserer det. Trotsky blev ved med at sige, at I bliver nødt til at sætte en dato. I bliver nødt til at gøre det konkret. Ligesom i Rusland. Jamen, der gjorde de det konkret ved at sige, når Sovjetkongressen bliver holdt, op til der tager vi de vigtigste dele af Sankt Petersborg. Vi vinder. Vi tager ud i alle kaserner, vinder soldaterne, så 9/10 af arbejdet er gjort inden magtovertagelsen. At vi har folket med os, inden det ligesom sker. Hvis man bare snakker om det abstrakt, så sker det jo ikke. Og det er i virkeligheden den værste form for nederlag. Det er nederlag, hvor arbejderklassen er parat til at tage magten, og så sker der ikke noget. Så fiser det bare ud. Trotsky, han skrev en bog, der hedder Lessons of October bagefter, som jeg virkelig også vil anbefale folk. Desværre er den kun på engelsk. Men som handler om at sammenligne erfaringerne fra Rusland 1917. Den er ikke så lang. Den tror den er 40-50 sider. Lessons of October. Erfaringerne fra Rusland med erfaringerne fra Tyskland 1923. Hvor han siger, at en revolutionær situation varer ikke for evigt. Så timing er fuldstændig afgørende. Der er ligesom et tipping point, hvor at man kan tage magten, og hvis så det ikke sker, jamen så fiser det ligesom ud, og så kommer kontrarevolutionen i offensiven, og de revolutionære ledere har miskrediteret sig selv, fordi de ikke gjorde noget. De snakkede og snakkede, men der skete ikke noget. Og det tipping point kom ligesom i Tyskland. Hvad hedder det? Det, som der jo skete samt, altså, det havde jo en sammenhæng med Rusland, hvor som var et tilbagestående land, så industrien var virkelig tilbagestående. Der var ikke nok til, at alle kunne få nok. Der var kun nok til, at en lille elite kunne få nok i virkeligheden. Der var hele den her bureaukratiske tendenser inde i Rusland, som begyndte at opstå på det her tidspunkt. Og jo mere isoleret den russiske revolution blev, jo stærkere blev de her tendenser i det russiske parti. Og man drog ligesom heller ikke lektionerne af, hvad der skete i Tyskland. Man gjorde bare Brandtler til syndebuk. Han havde begået fejl, men han havde også fået råd fra internationalen om, at de skulle vende det. Stalin havde selv sagt, det er ikke tidspunktet nu. Men det kunne Stalin jo ikke indrømme. Så i stedet for, så blev Brandtler syndebukken. Og hele den her, jeg ved ikke, hvad man skal kalde det, taktik, som blev praksis, som blev almindelig i internationalen, senere hen startede ligesom her, så er det bare ledelsen for den nationale sektion skyld, ud med dem, ind med nogle nye. I stedet for at lære erfaringen, så bare give enkelte personer skylden, og så røg de ligesom ud, og så kom nogle nye, mere uerfarne ind. Og nederlaget i Tyskland havde en demoraliserende effekt inde i Rusland og i Sovjetunionen, og gjorde jo, at, og Lenin han døde, han var syg de sidste, jeg ikke husker hvornår, men de sidste halvandet år cirka, han døde i januar 1924. Det er ikke fordi, han kunne have stoppet udviklingen, men det havde haft en betydning. Hans enke, Kropskaja, blev senere spurgt, jamen hvad hvis Lenin havde levet længere? Var der så ikke sket det her med Stalin? Hvor hun var sikker på, at hvis Lenin havde levet, så havde han siddet i et af Stalins fængsler i Sibirien.
Altså, så hun troede ligesom heller ikke på, at det ville have ændret noget grundlæggende. For det eneste, der kunne ændre situationen i Rusland, det var en revolution i et udviklet kapitalistisk land, som i Tyskland. Så på den måde spillede det ligesom sammen, kan man sige. Altså Lenin, inden han døde, var han meget alarmeret over den bureaukratiske udvikling, der skete i Bolshevikpartiet. Og han forberedte faktisk til kongressen i Bolshevikpartiet 1924 en bombe. Han skrev det, som hedder hans testament, som er i slutningen af vores bog Lenin og Trotsky, hvad de virkelig stod for. Hvor han skriver, det var så hemmeligholdt indtil 1956. Så det kom aldrig frem på kongressen, fordi han døde inden. Men hvor han skriver, at han mener, at Stalin skal fjernes som generalsekretær for partiet, fordi han er for brutal og for, altså han ligesom ikke er passende til den post, og han samler bureaukratiet omkring sig. Det kom så ikke frem, og han døde. Og hele den her klike omkring Stalin, fordi han, ikke fordi han var Stalin, apropos det her med historisk materialisme, men fordi han var den figur, der bedst kunne udtrykke interesserne for den her klike af bureaukrater, som var begyndt at forme sig inden for Bolshevikpartiet, og som kunne forme sig, fordi at Rusland ligesom var isoleret. De begyndte at opfinde også denne her myte om trotskisme som noget andet, fordi Trotsky var måske den sådan mest åbenlyse kandidat til at have den post, som Stalin havde. Ikke? Og så blev trotskisme ligesom noget helt andet end leninisme og marxisme osv. Og hvad hedder det? Noget, som vi jo stadig kæmper med. Hvad fanden er trotskisme? Og det begyndte også at betyde et brud med alle Lenins idéer. I 1924, der kommer Stalin frem med i teorien om socialisme i et land, som i virkeligheden udtrykte, hvad kan man sige, interesserne hos bureaukratiet i Sovjetunionen. At nu skal vi bare koncentrere os om Sovjet. Alt det der med verdensrevolutioner, det er alt for besværligt, og det vil i virkeligheden også ligesom ryste grundlaget for deres magt og privilegier, hvis der kom en revolution i Tyskland. Jeg tror ikke, det var så bevidst, men det var et udtryk for de interesser, de i virkeligheden havde. Og jo stik imod traditionerne fra Marx og Lenin og Bolshevikpartiet, som jo virkelig var, at den russiske revolution er bare en gnist til verdensrevolutionen. Og det, som Trotsky sagde om den her teori, det var, at det ville lægge grunden for en nationalistisk degenerering af alle sektioner i internationalen. Og det er jo virkelig, hvad man kan se, hvad man kunne se ske, og også hvad man kan se i dag. Altså, jeg synes, et godt eksempel, hvis man sådan skal sætte det i kontekst med i dag, kommunistpartierne i dag herhjemme for eksempel, de siger jo, Danmark ud af EU, og det er fint nok. Vi er jo heller ikke for EU, men de siger aldrig det næste skridt. De siger aldrig for et socialistisk Europa. De siger ligesom kun det første skridt. Hvordan skulle Danmark på nogen som helst måde kunne spille nogen som helst rolle alene? Og det er jo i virkeligheden en konsekvens af hele den her idé om, at vi skal bare fokusere på et land, og vi skal bare fokusere på at bygge os selv i et land. Og det betyder i virkeligheden også, at med socialisme, teorien om socialisme i et land, så blev målet for tredje internationale at bygge socialisme i Rusland. Så alle sektioner blev set mere og mere som redskaber i at forsvare Sovjet, og som led i deres udenrigspolitik. Ikke for en verdensrevolution, men for at sikre Sovjetunionens overlevelse. Og det betød jo en degenerering af sektionerne. Inde i Sovjet, eller i Rusland, da Stalin kom til magten sammen med Zinoviev og Kamenev, jamen, der begyndte venstreoppositionen omkring Trotsky at opstå. Og det, som de kritiserede inde i Sovjet, det var at sige, jamen, vi bliver nødt til, der er et problem med de her kulakker, de her rige bønder, og der er et problem med det her næb. Det begynder at opstå hele den gamle klasse af rige bønder, og hvis ikke det bliver kontrolleret, så betyder det, at kapitalismen bliver genindført. Det, som der er brug for, det er industrialisering. Og det er en femårsplan for industrialisering. Fordi industrialisering er den eneste måde at øge levestandarden, men det er også den eneste måde at gøre op med de her gammeldags individuelle metoder på landet. Fordi kollektivlandbrug giver jo ikke nogen mening med plov. Det giver jo kun mening med en mejetærsker. Altså, så de to ting hænger ligesom sammen. Så det, der er fuldstændig afgørende, det er at udvikle industrien. Og de har blivet totalt latterligt gjort, ikke? Stalin han sagde et eller andet med, jamen det er ligesom at sige, at bønderne skal bare have en gramofon, eller altså fuldstændig latterligt, og det har ikke noget på sig overhovedet.
Ja. På international plan begyndte det jo også at give sig udtryk. Og de store diskussioner på international plan på det her tidspunkt mellem stalinismen og venstreoppositionen, altså trotskisterne, det var, den kinesiske revolution i 1925-27, hvor at hele den her teori om, eller ikke bare det, men hele deres fejlslagne teori ligesom gav sig udslag i med virkelig katastrofale følger. Fordi i Kina, der, det eneste parti, der eksisterede, det eneste arbejderparti, der eksisterede, det var Kommunistpartiet. Der var ikke noget gammelt socialdemokrati, ujævn og kompliceret udvikling. Det var ligesom aldrig opstået. Og bønderne var sådan set så til Sovjetunionen som et eksempel til efterfølgelse. De kunne sagtens vendes til Kommunistpartiet og til 3. internationale. Men internationalens ledelse, stalinisterne, de havde den her idé om, at man skulle... man skulle have en folkefront. Man skulle samarbejde... popular front, people's front? Ja, ja. Man skulle samarbejde med det liberale borgerskab, det nationale borgerskab, i kampen for befrielse af Kina og i kampen mod feudalherrerne. Og det var Kuomintang, en bevægelse, og så, som var leder af en, der hed Chiang Kai-shek. Og man gik som bare et borgerligt, og det kan selvfølgelig godt være sådan, at man i nogle situationer samarbejder med borgerlige kræfter i undertrykte nationer om befrielse. Men en direkte blanding af klasserne var i virkeligheden det, de sagde. Man skulle have en blok af 4 klasser, der skulle tage magten i Kina. Så fuldstændig at underlægge arbejderklassen borgerskabet. Som i sidste ende uden tvivl svigter arbejderklassen. Det har man set gennem hele historien, og det er jo klart, at de vil ikke gå hele vejen i, at arbejderklassen tager magten, fordi det... sætter deres egne interesser i fare. Men 3. internationale med Stalin i spidsen gik så langt, at de faktisk optog Kuomintang som sektion i internationalen og gjorde Chiang Kai-shek til æresmedlem af ledelsen i internationalen. Er det fuldstændig absurd. Og den eneste, der stemte imod, det var Trotsky, der sagde, at det forbereder en katastrofe. Og det gjorde det også. Altså, Chiang Kai-shek, da han fik muligheden, så druknede han den kinesiske revolution. Altså, bogstaveligt talt i blod. Jeg tror, det var Shanghais arbejder, der bare blev meget ned. Jeg kan ikke huske, hvor mange. Hundredvis, tusindvis. 30.000 arbejder blev slået ihjel af Kuomintang. Og selv efter det holdt 3. internationale det hemmeligt i en periode, fordi at de ikke ville miste ansigt. Altså, det var virkelig vejen til absolut nederlag og degenerering. Det er at holde ting hemmeligt, når det så viser sig, at man tog fejl. Kun for ens egen personlige prestige. Og det, som Trotsky han sagde, og blev med at sige, det var, at arbejderklassen følge Lenins linje, at arbejderklassen måtte have en selvstændig linje og kæmpe for en socialistisk revolution i Kina. Så det var på international plan den ene sådan vigtige diskussion på det tidspunkt. Og den anden vigtige diskussion, som hænger sammen med det andet, kan man sige. Det var i England i 1926, hvor der var lavet ledelsen for de britiske fagforeninger, det der svarer til LO herhjemme, det hedder TUC, Trade Union Conference, det hedder det stadig i dag, at de havde indgået, hvad var det det kaldt, The Anglo-Russian Trade Union Committee, altså et samarbejde. Sovjetfagforeningen ville gerne bruge det til, eller Sovjet ville gerne bruge det til ligesom at komme lidt bedre på god fod med nogle af de her vestlige demokratier, for at få sådan lidt mere ro på. Og fagforeningslederne i England ville gerne bruge det for at få sådan lidt mere revolutionær venstredække over deres reformistiske politik. Trotsky han advarede, at det ville blive brugt. De her fagforeningsledere, der var en radikalisering i gang i England. Og arbejderne var ude i flere og flere strækker, og han advarede, at det ville blive brugt af de her fagforeningsledere til at legitimere, at de smadrer arbejderklassens kamp på et tidspunkt. Og i 1926, der udbrød der generalstræk. Og det var jo lige præcis, at fagforeningslederne, ligesom man har set i alle strækker herhjemme, jamen de stopper strækken hurtigst muligt, fordi deres sådan opgave er i virkeligheden at forsvare det eksisterende samfund. Og ikke engang der brød de russiske fagforeninger med ledelsen af de engelske fagforeninger. De blev ved med at i virkeligheden at legitimere. Og det fuldstændig forvirrede jo det britiske kommunistparti. Fordi hvad fanden skulle de jo ikke kritisere fagforeningerne nu, at de selv ligesom
det land, de ligesom skulle forsvare, at de var i alliance med fagforeningerne. Og det har også betydet, at det britiske kommunistparti er jo aldrig blevet stort. Og en stor del af grunden til det skal sådan set findes helt tilbage til 1926, hvor de underlagde sig, ledelsen i de britiske fagforeninger. Det var faktisk, det endte med, at det var ledelsen for TUC, der brød med Sovjetunionen, da de ikke kunne bruge dem mere, for nu havde de ligesom brugt det her venstre dække til at smadre generalstrækken. Så havde de ikke brug for dem, og så brød de alliancen. De her nederlag havde jo yderligere den effekt at styrke byråkratiet i Sovjetunionen. Men samtidig så var det jo også klart, at venstreoppositionen og Trotsky havde jo haft ret i de advarsler, han kom med. Og venstreoppositionen voksede inden i Sovjet. Og det betød, at Stalin han ville have dem helt fjernet. Så i 1927, der ekskluderede de Trotsky og venstreoppositionen, og sendte Trotsky deporterede ham til Centralasien, og så 2 år senere smed de ham så helt ud af Sovjetunionen og til Tyrkiet. Og det, som man kan sige, det var også, at de kunne godt se i Sovjet, at det, som venstreoppositionen havde sagt, at det var ved at blive... Det var ved at blive et problem i Sovjet med de her næbmænd, de her folk, der blev rigere og rigere, og de her rige bønder på landet. Og de begyndte at få mere og mere magt, og det begyndte jo også at true byråkratiet. Så de gik i panik. Og så fra at sige og latterliggøre venstreoppositionen, så antog de så sådan en helt karikatur af venstreoppositionens program. Ud med venstreoppositionen, I bliver ekskluderet, vi tager lige jeres program. Og så begyndte de at snakke om 5-årsplaner på 4 år. Fordi det gik meget bedre, end de havde troet. Der var vækstrater på 30% de første år af 5-årsplanerne. Og så begyndte de at tvangskollektivisere, hvilket var fuldstændig vanvidspolitik. Især når ikke man har en industri til det. På meget, meget kort tid, så tvangskollektiviserede de mere eller mindre alle landmænd. Og konsekvensen var jo, at alle bønder begyndte jo bare at slå deres dyr ihjel, for eksempel. Fordi... hvis bare staten kommer og tog dem, så ville de jo hellere bare have dem nu og spise dem, eller også bare i protest. Og det førte jo til hungersnød i virkeligheden i årene derefter. Og det var jo ikke det, som venstreoppositionen havde sagt. Det, som venstreoppositionen havde sagt, med den industrielle udvikling, der skal vi lave mønster, kollektiv landbrug, der ligesom kan vise, at det her er vejen frem. Og så på den måde ligesom udvikle landbruget og udvikle industrien. Man kan ikke bare opfinde, at det skal være kollektiv landbrug, og så beslutter man det, og så bliver det automatisk. Det giver ligesom, man bliver nødt til at se på virkeligheden, hvordan den nu er. Så man kan, men stalinisterne, de svingede ligesom fra den ene yderlighed til den anden, og nu var det sådan helt ultravenstre i virkeligheden kurs, de tog inde i Sovjetunionen, som også blev afspejlet internationalt. Tredje International havde ikke holdt kongres i 4 år i den periode, hvor stalinismen og byråkratiet konsoliderede sig i Sovjetunionen. Det var stik imod vedtægterne, der stod, man skulle holde kongres hvert år. Men det ikke blevet holdt i 4 år. Men så i 1928, så det skift, der skete i Sovjet, ville de ligesom også have ud i hele internationale. Og der blev en halv kongres i 28, hvor man så indførte ideen om den tredje periode i kapitalismen, som var sådan en afspejling af de her ultravenstre idéer inde i Sovjet. Og det var ideen om, at kapitalismen havde nu nået sin tredje og endelige periode før kollapset, før sammenbruddet. Og det eneste, der holdt kapitalismen oppe, det var Socialdemokratiet, så de var den største fjende, og de var i virkeligheden socialfascister. Så de var dem, der skulle bekæmpes. Og det, som de gjorde, det var altså bogstaveligt talt, det var jo et tidspunkt, hvor fascismen begyndte at vinde frem i Tyskland for eksempel. Og det, som man bogstaveligt talt gjorde i Tyskland, blandt andet, som jo var det største kommunistparti uden for Rusland, det var, fascismen begyndte at vinde frem, fordi revolutionerne havde lidt nederlag. Men kommunistpartiet begyndte så at samarbejde med nazisterne om i kampen mod socialdemokraterne. Der var blandt andet nazisterne indkaldt til en afstemning i, jeg kan ikke huske, om det var Preussen, en eller anden delstat i Tyskland, for at vælte den socialdemokratiske delstatsregering. Der gik kommunisterne med nazisterne i at vælte den socialdemokratiske delstatsregering i den her afstemning. Det lykkedes ikke, men det viser ligesom deres taktik. De var også med nazisterne inde og fysisk, altså banke socialdemokrater, der holdt møder. Det var virkelig ikke enhedsfront-taktik. Det er jo virkelig det absolut modsatte og fuldstændig,
fremmedgørelser fra socialdemokratiske arbejdere og fra mange af sine egne medlemmer, som jo, altså det passede jo ikke med virkeligheden, altså som jo også blev frastødt af, hvad hedder det, af den her taktik. Hvad hedder det? Og på grund af den her taktik, og på grund af vilkårene i Tyskland, apropos vi diskuterede tidligere, hvordan kom Hitler til magten, jamen altså arbejderklassen havde ikke formået, på grund af deres ledelse, at tage magten i Tyskland i 1918, 1919, 1921 eller 1923. Og da krisen ramte, den økonomiske krise på verdensplan der med depressionen, så ramte den virkelig hårdt Tyskland. Der var 8 millioner arbejdsløse. Der var total hyperinflation, altså et brød gik jo fra kost. Hvad hedder det? Det kan jeg ikke lige finde. Jeg har set billeder af, at man kom kørende med trillebør med penge for at købe et enkelt brød. Altså totalt, altså folk blev fuldstændig fallit, også middelklassen. Og de begyndte jo at lede efter en eller anden faktor, der så ligesom kunne løse problemerne. Arbejderklassen havde spillet fallit, hvad så? Jamen så nogle af dem begyndte at kigge til Hitler og til nazismen. Og man kan sige, Hitler kom til magten i 1923 uden nogen organiseret opposition. Socialdemokraterne og kommunisterne var sådan set stærkere til sammen, end nazisterne var. Hvad hedder det? Ved valget i 33, der fik Kommunistpartiet 6 millioner stemmer, og Socialdemokraterne fik 8 millioner. Jeg kan ikke huske, hvor mange nazisterne fik, men det var slet ikke lige så mange, som de to til sammen. Men fordi at kommunisterne havde den her politik om, at Socialdemokraterne var socialfascister, og Socialdemokraterne havde jo heller ikke lyst til at samarbejde med kommunisterne, som var revolutionære, altså, så der var ligesom sådan en fjendtlighed. Jamen, så kunne Hitler komme til magten, og der var ikke en eneste. Og i virkeligheden, Kommunistpartiet i Tyskland hyldede det lidt som, når man efter Hitler, så er det vores tur. Som et skridt på vejen til, at de tog magten. Uden overhovedet at forstå, hvad er fascismens rolle i kapitalismen. Det er at smadre arbejderbevægelsen. Det er at smadre arbejderklassen. Så det var jo den største fare for dem selv. Og jo også for Socialdemokraterne. Og der var ikke en eneste sektion i Internationalen, der sagde et pip. Fordi at der har været den her periode med, at alle ledelser, der var kritiske, blev skiftet ud, og at ingen demokratisk diskussion, ingen lærer af hvad der var sket. Og på det tidspunkt, så sagde Trotsky, 3. international er død som progressiv kraft. Hvis ingen gang, at den kan organisere en modstand mod fascismen, så har den udspillet sin rolle. Der er behov for, at vi ligesom begynder at arbejde for at opbygge en ny international, en fjerde international. Hvad hedder det? Ja, så de brød, og før det havde de sagt, de var en ekskluderet del af kommunistpartiet. Nu begyndte de ligesom at se sig selv som separate organisationer. Men altså, 3. international eksisterede jo stadigvæk. Blev i stigende grad brugt som redskab for Sovjetunions udenrigspolitik. I Tyskland og Italien og Polen, Ungarn og på Balkan, der begyndte fascistiske eller sådan militær styre at tage magten. Og oprette diktaturer. Og det begyndte jo at blive en større og større trussel mod arbejderklassen i de her lande. Og det begyndte også at blive en trussel imod Sovjetunionen. Fordi hele Drangnacks Øst, ikke? Jeg kan ikke sige det på tysk, jeg har ikke haft tysk, men de ville ligesom mod Sovjet, ikke? Det var rimelig tydeligt, at det var ikke bare nogen, som man ligesom kunne have et fredeligt forhold til. Og samtidig så var der et pres fra neden i kommunistpartierne for at der skulle være enhed imod, i kamp mod fascismen. Så man kan sige, at det her pres fra neden passede meget godt med det behov, som Sovjetunionen, byråkratiet i Sovjet, havde om at lave alliancer med de vestlige demokratier imod fascismen. Og så indkaldte man så igen. Nu var der et behov til kongres, 7 år efter den sidste, i 1935, hvor man ligesom gjorde en ende på den her tredje periodes politik. Og det, som var formålet, det var at sige, whoopty-whoopty, 180 drejers skift, nu er den største fare fascismen. Det er altså ikke Socialdemokraterne. Og i virkeligheden, så må man indgå fælles alliance i kamp mod fascisme, ikke bare med Socialdemokrater, men med alle borgerlige demokratiske kræfter. I stedet for enhedsfront, så skal vi have folkefront. Så det betød for eksempel i Spanien, hvor der var udbrudt borgerkrig, imod Franco, imod diktaturet, en revolutionær situation, jamen så sagde stalinisterne, vi skal også for at have et gode forhold til England og Frankrig osv.,
Vi skal have fælles kamp med de borgerlige kræfter imod Franco. Og så bagefter, når Franco er besejret, så kan vi snakke om socialisme. Problemet var, at hele situationen var opstået i Spanien. Hele borgerkrigen var opstået, fordi at bønderne ville have jord, og fordi arbejderne ville have kontrol med deres eget liv. Så de var begyndt at besætte jorden, og begyndt at besætte fabrikkerne. Men stalinisterne, fordi de skulle have alliance med borgerskabet, så begyndte de at tage jorden tilbage fra bønderne, og jorden tilbage fra, eller fabrikkerne tilbage fra arbejderne. Og det demoraliserede jo fuldstændig dem, som kæmpede mod Franco. Trotsky, han sagde, at det er fuldstændig afgørende i en borgerkrig. Ikke bare, hvad man kæmper imod, men hvad man kæmper for. Hvis bare man kæmper for tilbage til sådan, som det var før, jamen, hvad så pointen i at kæmpe? Og det betød i virkeligheden, at Franco endte med at vinde, hvad hedder det, borgerkrig i Spanien. Jeg ved ikke, om folk har set den der film med Ken Loach, der hedder Land and Freedom, som er virkelig god til at beskrive den proces. Der er også nogle ting, han er meget glad for, anarkisterne. Der er jeg lidt uenig med ham. Men den er virkelig, virkelig god til at forklare den her proces, hvordan stalinisterne kommer ind og fuldstændig smadrer revolutionen. Og man kan sige, at det der var i Spanien, hvor at Tyskland 1923, Kina 1925, altså det var ikke bevidst fra stalinisterne nødvendigvis, at rådgive til at revolutionen led nederlag. Men i Spanien, der var det helt tydeligt, at de ville ikke have en succesfuld revolution, fordi det ville true deres egne privilegier, og det ville true deres alliance med de vestlige demokratier. Ja, så de var direkte inden for at sikre, at der ikke kom en revolution. Og samtidig internt, fordi de her revolutionære bevægelser, der var, skabte jo også entusiasme i Sovjet, så der skulle slås hårdt ned. Og i Sovjetunionen, der begyndte man Moskva-processerne, som jo i virkeligheden var at tage hele den gamle garde af bolsjevikker. Der var flere af dem, der var gået med Stalin i starten, Sinofjev og Kamenev, havde ligesom vendt sig mod ham og så kommet tilbage. Men hele den gamle garde, alle dem, der kunne huske oktoberrevolutionen, de skulle udryddes i de her skueprocesser, som Moskva-processerne var. Jeg ved ikke, hvor mange der blev udryddet, men det var virkelig, altså tusindvis af mennesker. Og de blev presset til at, til at indrømme, at de havde gjort de mest absurde ting, altså saboteret og lavet terrorisme, altså ting, som sådan helt faktuelt ikke kunne være sket. Ikke? Og alt sammen skulle pege imod, at Trotsky ligesom var hovedmanden bag alt det her terror. Så at udrydde alt, altså der var ikke nogen, på det her tidspunkt, der var der så ikke nogen tilbage af Bolsjevikpartiets centralkomité fra 1917. De havde begået selvmord, eller var slået ihjel, eller var død af naturlige årsager i borgerkrigen. Men der var ikke nogen tilbage, og det synes jeg er det bedste argument mod dem, der siger, at Stalin ligesom var fortsættelsen af Bolsjevikpartiet og Lenin. Jamen hvorfor skulle han så udrydde alle dem, som havde været med under revolutionen? At der var en grund til det, og det var, at hans linje var noget andet. I 39, der lavede Stalin sig endnu sådan en zigzag og tænkte, altså det her, de her alliancer med de vestlige demokratier, det er måske ikke det, som er vejen frem. I stedet så, den største fjende er fascismen, men den bedste sikkerhed mod Sovjetunionen, det er at indgå en pagt med Hitler. Og det, så indgik han, Stalin og Hitler indgik jo en ikke-angrebspagt i 39, som blandt andet indebar fuldstændig, altså sindssyg opdeling af Polen mellem, skal man få alle polakker til at være imod sig, jamen så lad os da splitte Polen med Nazi-Tyskland, fuldstændig imod deres egen vilje. Og Stalin troede, altså alle de rapporteringer, der kom om, at under dække af den her ikke-angrebspagt, jamen der var Hitler ved at opruste for at invadere Sovjet. Han nægtede tro på det, fordi at det var helt uoverskueligt. Der er virkelig historier om, at han får det videre. Det kommer bare ikke videre. Og det viser jo så, at Hitler var i gang med at forberede en invasion. Og de gjorde jo, hvad de kunne for at opfylde. Altså det var for eksempel så havde Hitler en liste over ønskede kommunister, som han gerne ville have udleveret på 570 kommunister i Tyskland, som Stalin overgav til Hitler, som så blev sendt i koncentrationslejre. Det betød, at al undergrundsarbejde i de her fascistiske lande blev stoppet. I Danmark havde det jo kæmpe konsekvenser. Kommunistpartiet i starten, så længe den her ikke-angrebspagt eksisterede, forsvarede jo Stalin Hitler-pakten, mens Danmark blev invaderet. Det var jo virkelig, altså fuldstændig sindssyg strategi, og miskrediterede jo fuldstændig kommunistpartierne.
Og det førte jo også til fuldstændig forvirring, da Tyskland så i sidste ende invaderede Sovjet. Historien går, at Stalin forsvandt fra jordens overflade nogle uger, fordi at han bare ikke ville konfronteres med virkeligheden, og så kom han ligesom tilbage til overfladen. Og tyskerne gik jo også, altså, jeg ved ikke, nu ved jeg ikke så meget om militær taktik, men de rykkede jo rimelig hurtigt frem. Og ikke mindst fordi, at de der Moskva-processer, de havde jo også fjernet hele toppen af den røde hær, fordi de var selvstændigt tænkende. Så man havde heller ikke nogen kommando i den røde hær, det vidste Hitler jo godt. Så det er fuldstændig opløst her, fuldstændig opløst styre. Man kan så sige, det som jo gjorde, at Sovjetunionen i sidste ende vandt krigen, var jo, at de havde en planøkonomi, der gjorde, at de ligesom så rimelig hurtigt kunne vende situationen rundt. Men det betød jo også, at lige pludselig så skulle Sovjet finde en ny alliancepartner. Ikke Antarktispagten var ligesom blevet brudt, og nu var de gamle alliancepartnere, de vestlige demokratier, så ligesom på mode igen. Og de vendte sig til dem, især til England og til USA. Og noget af det, som især USA krævede, det var, at 3. international skulle nedlægges, fordi det var jo et redskab for verdensrevolutionen, selvom det ikke var blevet brugt som sådan. Så de insisterede ligesom på, at den her, hvis Sovjet ville have en alliance med dem, jamen så, så måtte de nedlægge internationalen. Og det betød så, at, lige en indskudt bemærkning, eller hvad man skal sige, at, da det her ligesom brød ud, så formåede Stalin endelig, efter mange års forsøg, at slå Trotskij ihjel på cirka, da 2. verdenskrig brød ud i Mexico, med en agent. Og så indgik de så de her alliancer. Og i 43, der blev 3. international, det som ligesom var startet som redskab for verdensrevolutionen, nedlagt. Der blev ikke holdt nogen kongres, og ikke nogen, der blev spurgt. Stalin, han besluttede bare nu, at 3. international nedlagt. Og hvad kan jeg sige? På den ene side kan man sige, det er jo, så kunne man sætte sig ned og tyde lidt over det, hvis man ville det. Men man kunne også lære af den erfaring og sige, jamen, hvad er det, der gør revolutionære massepartier? Det er for det første en kerne af folk, som er besluttet, og som har de rigtige idéer, og som uddanner sig i de rigtige idéer, og bygger denne her kerne af kader i virkeligheden. Og så det sammenhold med store begivenheder, med revolutionære begivenheder, er jo det, der danner massepartier. Men det er selvfølgelig også store begivenheder, som er med til at smadre massepartier. Så der er ikke noget i de her partier og organisationer, der er fast og for evigt givet, at de ændrer sig. Og vores opgave er jo så at lære af det, som de gjorde rigtigt, det, som de gjorde forkert, for ligesom ikke at begå de samme fejl igen. Og forstå det her med, at små styrker kan sådan set på grundlag af de rigtige idéer og de rigtige metoder blive en massekraft og spille en afgørende rolle i historien.